Dag og velkommen til Dansk Folkeparti. Ja, så står jeg her på Kalundborg Gymnasium. Jeg har deltaget i et meget stort møde. Der har været, jeg ved ikke hvor mange, 100 gymnasieelever, som her i aulaen har stillet en lang række politikere opstillet i Kalundborg-kredsen, deriblandt mig, en lang række spørgsmål. Og jeg synes egentlig, det er kendetegnende for de her gymnasiemøder, vi kommer ud til i valgkampen, at ungdommen i dag er meget mere interesseret i politik. Ved mere om det, har undersøgt sagerne lidt grundigt. Nogen kunne man måske godt sige, går du lidt mere ned i materialet, fordi du mangler lige at følge op på det sidste. Men generelt synes jeg, at der er en enorm interesse for at stille os politikere spørgsmål, og det synes jeg jo rigtig godt. Vi har bestræbt os på sådan at svare nogenlunde kortfattet. Det har været svært for os, og det er slet ikke alle de unge, som gerne ville stille spørgsmål, som fik mulighed for det, men sådan er det jo. Så derfor vil jeg godt sige til alle DF'ere, der kommer ud på gymnasier, tag jer tid til at svare de unge mennesker. Bemærk, hvor interesserede de er, fordi det er jo rigtig godt. Jeg bemærkede også her i min afslutning, at det var jeg bestemt ikke, da jeg var ung. Jeg måtte jo pinligt erkende, at første gang stemte jeg radikalt. Det var fordi Hilmar Bavnsgaard var sådan en tiltagende statsminister, synes jeg. Det var sådan, som jeg så på det. Jeg er blevet klogere siden, og det fortalte jeg så også de unge elever. Men ellers er det en Kalundborg-dag i dag. Jeg skal på gågaden, dele materiale ud, og jeg skal deltage i aften i et duelmøde med Naser Khader. Og jeg kan måske lige tilføje, at det er kl. 19 og ikke 19.30, som der står i nogle aviser. Jeg håber, at der er nogen, der har mulighed for lige at ændre tidspunkter, så de kan være der tidsnok. Men ellers så på gensyn i morgen, der er en ny dag med mange gode oplevelser i en valgkamp.